dengang jeg får min dag op. Jeg var inde på Crazy Daisy, fucker det helt op, som jeg plejer. Går ind og tager en øl, som jeg så penge. Går ud bare, fordi jeg tror jeg vil have en øl og alt det. Og så går jeg hen, til en random guy. Så spørger jeg, om jeg ikke må få den der. Han har købt 2 øl. Så spørger jeg, om jeg ikke må få den ene. Så siger jeg så selvfølgelig. Så tager jeg den der ølflaske der. Jeg har ikke nogen oplukker. Så er det første jeg gør. Så tager den der ølflaske, bare klasker ned i bordet. Der er en bum, sådan fandt åben. Så lå der bare glas og øl ud over det hele. Og jeg så bare med sådan en halv ølflaske i hånden. Så tænker jeg bare, awesome. Så finder jeg random, eller går bare hen til en random bord, hvor der sidder to fulde folk, sjovse. Så tager jeg et eller andet random glas, og så hælder jeg bare øl, og så drikker jeg så det pisse der. Så sætter jeg mig over på et hjørne, over i et hjørne, så jeg tager rundt cigaretter, og så er det dummeste jeg gør. Så er det sjovt. Så efter jeg har gjort det, så går jeg så hen. Ja, jeg går ikke hen og sidder og sover. Så skal jeg bare høre bip bip bip. Og hvad siger det? Alarmen der blev slået til. Så finder jeg så ud af, at jeg simpelthen faldt i søvn. Og så går jeg hen, prøver at tage fat i den der fucking der for at komme ud. Det kan jeg ikke, den er så låst. Og så går jeg op i baren, fordi jeg tænker jo bare, hvad fuck skal jeg gøre? Så går jeg hen, og finder en oplukker, og så tager jeg bare øl og pis, og så bliver jeg drikker bare endnu mere fuld, og så det end jeg var før. Så går jeg hen, op i baren, hvor jeg lige var. Går ikke op i baren, men går på dansegulvet, og hvad sker der så bare? Bip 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 bip. Jeg kan ikke gøre en skid. Det er det dummeste jeg gør. Jeg går hen, tager fat i døren, samme dør og står bare. Finder ud af, at den er låst igen. Finder jeg vinduet, kravler ud af det. Så skal man bare løbe, hvad kan man? Så bliver jeg på en sulten, så går jeg hen på Burger King, som der ikke ligger så langt væk. Så løber jeg derhen, og så løber jeg så derhen, og der er så lukket. Men det vidste jeg ikke, så jeg går hen, tager døren, går hen, og kommer så til at brække halvdelen af håndtaget, fordi jeg var sådan. Og der skete ingen alarm eller noget, så går jeg så ind. Og så tænker jeg, jeg er fucking sulten, man. Så går jeg bare direkte ud i køkkenet. Så sidder jeg bare til at begynde bare. Og de der fucking burger der. Og så er det bare der, hvor at jeg kan høre, der kommer en. Ud fra toilettet af. Så tænker jeg, fuck, det er en ejer eller et eller andet. Så skynder jeg bare. Jeg drive-in vinduet, og så bare. Åbner bare det vindue. Og så bare. Ui. Ud af vinduet. Og så er det først, at jeg knæver det med telefonen. Så står bare rent bare. Prøv at få fat i den der fucking mobil der. Og jeg kan bare ikke nå den. Så lander jeg mig rigtig hen, sådan i den. Så rigtig ud fra mig, så bare røvben og bare stikker sådan her ud i der, og sådan, så tager jeg så fat i min mobil. Så står ham der og ringer, og kigger på mig. Så siger jeg bare, fuck, har du gang i? Og jeg tænker bare, hej, jeg tager bare min telefon og så løber jeg bare væk, man. Og så er det første, jeg gør, når jeg kommer ud. Løber rundt om hjørnet. Løber så bare videre og videre. Kommer over på busstationen, kommer gående. Så skvatter jeg simpelthen bare smadret min telefon fuldstændig. Bliver det med at gå? Ja, det går. Så er det ikke langt. Gående. Videre, bla bla bla. Går med sådan en tankstationskiosk, et eller andet kiosk ting. Hvor Kim, en af mine venner sidder. Så går jeg så om bagved. Og bare roligt, historien ikke slået ud. Den her, den er meget, det er nu. Så går jeg så om bagved. Så tager jeg den der øl. Det står der om, drikker den, der pisse lige glad. Finder en pakke smøger. Så tager jeg så den pakke smøger under den, og så begynder jeg at rulle en smøger, og så finder jeg 10'er. Og så tænker jeg bare, når jeg skal spille et arm i 20 knæk, så putter jeg den ind. Og så åbner jeg bare sådan. Så kommer der en udlænding ind, og så siger jeg, hvad, har du siddet i den der pakke prins, der stod der, og den 10'er der? Og så tænkte jeg bare, nej, jeg spiller så bare videre. Så kommer jeg så ud derfra, og så ser jeg ejer for Burger King, og politimand,
Og så det første jeg gør, det er bare, og så løber jeg simpelthen bare, løber så hen af sådan en lille vej, over sådan en hegn. Det gik rimelig dårligt, jeg hoppede simpelthen bare over det sådan her, læner mig bare forover, og så laver jeg bare sådan forhold, så bare sådan, læner bare direkte på røven, og ned på det der jord der, jeg tænker bare, det er røv, og så løber jeg bare væk derfra. Så løber jeg bare videre, så kommer jeg så hjem, og så går jeg så ind på mit værelse, hvor jeg så nu, og så finder jeg kraftedme ud af, telefonen har ikke var tabt, så jeg var ude af døren, det var hele vejen hen til der hegn, der finder min telefon, det var hele vejen tilbage i huset, og så står der en politimand foran og banker på, og så snedig, som jeg endnu er, det var hele vejen om bag ved huset, tager jeg terrassedøren, låst, finder jeg badeværelsesvinduet, så selvfølgelig åben, for det giver mig altid lugt, så kommer jeg ind af det, så kommer jeg hen til forderen og siger, ja, hvad kan jeg hjælpe med? Og så siger han så, nå, forkert hus, jeg skal være nummer 12. Så jeg var så dum tidligere, og så skiftede mærket ud fra 12 til 11. Og så løb jeg grænsen der videre, og så faldt jeg i søvn i sofaen. Så vågnede jeg op næste dag. Og jeg står ude foran døren. Politi, Chris Daisy, bodyguard, leder ting. Og rengøringsmand inden for Chris, inden for Burger King. Og jeg står rigtig bare, hej. Og så siger de alle sammen i kor, hvad fanden har du gang i? Og jeg tænker bare, shit. Det var det. Så går jeg selvfølgelig godt af det der, og så lægger jeg mig til at sove. Så sker der ikke så meget mere. Så det var det. Vi ses i næste video. Da jeg fuck mit liv op. Fuck, da jeg fuck min hjerne op. Jeg ved ikke, hvad der skal sige, men vi siger bare, da jeg. Så, vi ses. Hej.